Velkommen til vejret på HDE TV. I dag, jeg hedder... Det skaber for eksempel skovbrænde, tsunami... Nej, Signe. Nej, jeg var ikke klar. Nu har du lige trykket. Hun er godt i gang. Den er i gang. Den er begyndt. Den bippede. Den bippede. Den er i gang. Nej. Sluk. Hun er begyndt. Du skal op til, eller du skal snakke. Det skal for eksempel skovbrænde, oversvømmelse, hold det papir op sin efter det. Nej, forfra. Det går ikke. Okay, nu tager vi fandme os sammen. Det var ikke engang tsunami, det var oversvømmelse. Ja. Okay, jeg er klar. Okay. Klar. Den filmer i lov. Au, den knækker sin net min halskæde. Au. Du starter for tidligt. Bare gør igen. Skal jeg høre først, ikke? Kom nu. Når den begynder igen. Velkommen til vejret. Nej, så filmer jeg. Og vi siger tak for det indlæg, Gerda. Ja.